Fredag, og jeg står lige og roder med en papkasse, og jeg er sådan lige kommet hjem fra arbejde, det er så fordi, at om sådan cirka en halv time, der har lige en vareafhentning. Og det er så fordi, at nu er det på søndag, at der er indvielse af vores nye legeplads, og der har jeg så meget så flink at fejre den der komité 3 af de her redekasser, man er til at stå, fordi at i forbindelse med der indvielseshalløj, så skal det være amerikansk lotteri, ja. Og der søgte de sådan nogle præmier, og så blev jeg sige med mig selv om, at det var et godt formål at give nogle af dem her redekasser til. Og det var så faktisk også derfor, at jeg sin tid lavede de her redekasser, det var fordi, at jeg ville give dem til sådan en eller anden ting. Og det blev så til det der. Og om der kommer til at ske mere i dag, hvor det er fredag, det ved jeg ikke helt, fordi at min ramme, altså drivhus, er ikke kommet videre, men nu har jeg så også et par andre ting, som jeg skal nå i dag, fordi at Madikken har også sit skoledag i dag, og der skal jeg vist lige over på skolen på et eller andet tidspunkt. Men nu har jeg selv fået den her stillet på sin behørige plads, så man er klar til at blive afhentet, og så kom ind og få noget morgenmad. Ja. Nu er jeg sådan cirka samme sted, som jeg var, da jeg lavede film i går, fordi at nu er det så blevet lørdag morgen, ja, og jeg er lige kommet hjem fra arbejde af, fordi at i går der nåede jeg ikke at lave noget som helst sådan rigtigt. Også fordi at det var, i går jeg har en kort dag derhjemme, fordi jeg ligesom skal starte tidligt om aftenen, om fredagen på arbejde. Men nu har jeg så fyraften her for morgenen af, og nu skal jeg så lige bede med mig selv om at nu når jeg har været indenfor og få noget morgenmad, og her først skal have et bad, fordi det tror jeg vil være smart. Hvad jeg så lige gør, om jeg tager en lur, sådan 3 timer eller et eller andet, og så går jeg i gang med at lave noget. Og en af tingene, som jeg faktisk egentlig skulle i gang med i dag, det er en af de der hadeting der, som jeg synes, det er ved at have en have, ja. Og det betyder så, at der er en ting, jeg skal have gjort klar udenfor, inden jeg kan komme i gang med det, ja. Og jeg burde sådan set gå i gang med det i dag, fordi det ser ud til, at vi får noget rigtig godt vejr. Og der er noget, der er ved at begynde at fylde sådan lidt for meget, synes jeg. Så er man nok også hellere tage hensyn til borgerne her i byen, ja. Men nu er det tid til et bad og noget morgenmad. Ja. Sådan! Der er nogen, der siger, at man skal huske at lave morgengymnastik, så var det lige overstået. Ja, nu har jeg fået sovet sådan cirka en 3 timer, ja, er jeg så frisk, og næsten. Og nu er det så gået sådan, at klokken er 11:45, ja. Og hvad skal jeg så lave i dag? Hvad plejer jeg at lave om lørdagen? Ja. Nej, jeg har været på genbrugspladsen. Ja, det har jeg faktisk. Få tømt 3 af mine kasser her, så det var dem daily. Hvad skal jeg så for resten af dagen til at gå med? Ja. Meningen er sådan set, at jeg skal prøve at se, om jeg kan nå at komme en tur mere på genbrugspladsen. Det bliver så bare ikke her i byen, det bliver så i Hvidebæk i stedet for. Fordi at jeg har så en lille projekt, som jeg skal have gang i, som kommer til at løbe over nogle dage. Men en gang imellem, så har jeg da sådan ligesom bunderavn jo, at inden jeg kan gå i gang med et projekt, så har jeg lige noget, jeg skal have lavet først, som jeg skal bruge til projektet. Ja. Og nu vil jeg så lige starte med at tag de der 3 papkasser, og så lige smide dem hen på min hylde. Au, der var et bord der! Og så lige finde et par rodekasser herhen bagved. Eller ikke rodekasser, 2 rimelig organiserede kasser, fordi jeg skal lige se, om jeg kan finde et par stumper, som jeg skal bruge til noget. Ja. Sådan! Hvad er så lige det, jeg har fundet frem her? Jo! Det er så et par rimelig organiserede kasser, ja, og en af dem har jeg vist før, fordi jeg på et tidspunkt var ved at prøve på bare sådan at rydde lidt op,
Så den ene af dem, der står der sådan fint her på enden her, ja. Hængsler og vinkelbeslag og låseoverfald, ja. Og nu har jeg så også en anden kasse her med vinkelbeslag i. Og nu kan jeg så også se, at det er så ikke sådan helt vildt mange vinkelbeslag, der er her i den her. Der er nogen herovre. Og grunden til, at jeg så lige skal se at stå og rode med det her, det er, at jeg skal prøve at se, om jeg kan være heldig at finde mig et par vinkelbeslag, som jeg kan bruge til min trailer. Ja. Fordi at et af dagens projekter går ud på, at jeg nok hellere må se at komme i gang med at starte med min hækklipning. Og det plejer at tage sådan lidt hen over nogle etaper, fordi at vi har bøgehæk hele vejen rundt omkring vores grund. Og nu er det sådan nogle rimelig høje hække og nogle brede hække. Og jeg ved, hvis jeg gør det på den samme dag, det hele, så er jeg helt smadret dagen efter. To dage efter måske, ja. Og nu er det så ved at være sådan, at i hvert fald den hæk, vi har ud mod vejen, skal jeg have klippet, fordi at den er ved at være så bred, så jeg tror nok, der er nogen, der måske er ved at synes, det er træls, når de kommer gående ud på fortovet. Så den skal jeg prøve simpelthen at få skalperet lidt. Og derfor så skal jeg så have gang i min grisetransporter. Ja, det er det der hjemmelavede hemstegimmelsværk, jeg lavede på et tidspunkt, der kunne sætte på min trailer, så jeg får sådan nogle høje sider, så jeg kan have en hulens masse grene og blade i den der trailer der. Og sidste gang jeg brugte den, der var der noget, der var ved at være sådan lidt træls ved der hjemme konstruerede tiltangel der. Og det er så derfor, står Rudmann her en kasse her. Og nu skal jeg så se, om jeg kan finde to vinkelbeslag, som jeg synes, der kunne være godt til at bruge til der. Au! Nu ville det have været rigtig dejligt, hvis jeg havde haft to. Jeg så nogen her. Magen til hinanden, det har jeg så ikke. Jeg har sådan en her, som så ligner den lidt, men... Nu vil jeg måske gerne have sådan det, sådan kommer til at se bare lidt ens ud, det der. Selvom det ikke gør så meget på en måde. Og nu skal vi se. Har vi noget spændende her? Har vi noget spændende her? Der er faktisk en her. Var der ikke en anden en, der lignede den? Oh, det er der faktisk. Har en her! Og en her! Det kunne sådan set på en måde være et rimelig godt bud. Men så på en anden måde, så er nogle af hullerne sådan lidt store i dem her. Jeg har så også nogle andre nogen, som ligger her. Nogen, der er lavet ud af sådan et daily flageren her. Den her er så lidt støvligt. Og så har vi sådan en makker til her. Og de her vinkelslag kommer først inden for vores baggang på et tidspunkt. I sin tid, da jeg købte huset, så sad der sådan et skab på vægen, hvor de her fætter her var boldet på vægen, og så var skabet gjort fast ind på vægen med det, og det er sådan rimelig habilt at bruge det, men det der skab der, det ville aldrig nogensinde være faldet ned, i hvert fald. Den er så faldet ned, fordi jeg har pillet den ned og smidt den væk for lang tid siden. Nu kan det faktisk godt være, at jeg skal lige bruge dem her, fordi nu hvis jeg tog de her to, og så brugte det der hul der op, og så blev det større, sådan cirka til 9 mm eller sådan noget, så ville jeg nemlig kunne få en brædebold igennem det der hul der, ja. Og så kunne jeg så sætte nogle spandskruer i de her huller her. Det ville sådan set måske være rigtig godt. Nu skal jeg så lige have tjekket mit lager for brædebolde, ja. For lige at se, om jeg har et par brædebolde, som passer fint i længden der til det der fis der. Og det burde jeg sådan set have. Så har jeg lige fundet en anden kasse, som er næsten organiseret. Fordi i den her kasse, der er der blandt andet brædebolde. Jeg kan så se, der er en masse andre sjove ting, jeg ser i. Blandt andet sådan en sjov kæde her med en krog på, ja. Men den kan også være god at have en gang imellem, hvis ellers lige man kan huske, man har den. Og nu har jeg smidt den ned i sådan en mærkelig kasse her. Og nu skal jeg så se, om jeg har nogen brædebolde her i, som jeg synes kunne være sjovere at bruge. Der nogen her. Nej, den var godt nok lidt lang i det, den der. Har vi nogen, der er lidt kortere måske? Vi har en herover, som er lidt kortere. Ja. Har vi så en mere et eller andet sted hernede? Måske det kunne være sådan cirka samme længde. Det må så ikke hylde ud for dem på samme måde. Nå, det skal jeg lige rode med. Nu har jeg så fundet mig sådan lidt på forskellige bud på brædebolde her. Og jeg har nogen her, som måske lige er kort nok i det.
Og så har jeg nogen her, som måske passer. Jeg tror nok måske, det bliver dem, der er i går, men hvis ellers, at de ikke er for lange i det stykke her. Ej, det burde gå, det burde gå, det burde gå. Og nu kan det så godt være, at jeg lige skulle gå indenfor og så tage et par arbejdsflukser på. Ja, og så ser min kaffe er færdig. Ja. Yeah. Jeg kan så godt tænke mig, hvis jeg har haft nogle spændskruer, som lige var lidt tykkere end dem her. Og måske er lige lidt kortere end dem her, men det har jeg så ikke. Men nu har jeg så fået det bedste ud af det, ja. Og så er det sådan set bare at komme udenfor og komme i gang. Og så få samlet grisetransporter, ja. Og nu hvis der er nogen, der ikke har hørt historien om det der med, hvorfor jeg siger grisetransporter, så kommer den senere her på filmen. Fordi nu må jeg nok hellere se at komme lidt i gang, hvis jeg skal nå at få klippet det der hæk der, og så få tømt traileren, fordi at i dag er det sådan en rimelig fed dag til at klippe hæk, hvis man spørger mig. Det bliver så ikke sådan helt vildt meget, og så er det også sådan overskyet i det, ja. Så det er sådan helt vildt varm i det heller, nej. Og det synes jeg, det er rart, når man skal klippe hæk, i stedet for at man gør det sådan en dag, hvor det er 5 milliarder grader, det har jeg prøvet at gøre en gang imellem, så bliver man helt smager bagefter, og man skal huske at drikke 40 liter vand, mens man gør det alt muligt, for ikke at få det helt mærkeligt bagefter. Ja. Så nu må jeg nok hellere lige gå ud for at finde traileren. Ja.
Sådan. Så blev traileren klar. Det var sådan set meget godt. Nu fandt jeg så ud af, at den lange model, jeg havde dem her, de passer faktisk helt perfekt. Ja. Fordi at det skulle også gerne være sådan, at det er nemt at skille der igen bagefter. Det stod jeg og rodede med lige før, der sådan lige inden jeg begyndte at samle sin. Laver du nu sådan en faldgruppe for dig selv? Fordi det smarte der skulle være, at jeg bare lige nu skal løsne den der møtsæk der på det. Det der brædebolle der, så kan jeg så skille hele modelvitten ad sådan rimelig hurtigt. Lige så hurtigt, som det tager for at sætte det på og tage af traileren, fordi det tager faktisk ikke særlig lang tid. Au! Nu vil jeg dæmme. Gå ud og klippe noget hæk, nu når jeg altså lige har fået bare lige en halv kop kaffe mere. Og det vil jeg så lige springe over og vise, fordi at nu kan det godt være, at jeg måske skal have lidt fart på, fordi at nu er planlægningen, at nu klipper jeg så meget hæk, som jeg kan nå, synes jeg, indtil traileren er fuld. Nu er det så lige på mig, det kommer til at fylde, fordi nu er planlægningen, jeg vil tage den hæk ud med vejen, den side ud med vejen, op på toppen, og så tage det lange stykke ud fra vejen af, og så ind igennem indkørslen og så hen til værkstedet. Det vil jeg prøve at se, om jeg kan nå. Så. Jeg vender lige tilbage, når jeg er færdig med det, og forhåbentlig har fået tømt min trailer. Ja. Ja, det blev lige pludselig for vær med den der skjold udenfor dag. Nu har jeg simpelthen fået klippet noget hæk. Ja, og jeg har været i Hvidebæk og tømme traileren. Ja, og jeg har fået noget at spise. Ja, så nu vil jeg lige gemme mig lidt herinde i værkstedet. Ja, og nu er der faktisk en flere grunde til, at jeg lige klippede hæk sådan lige før. Fordi at det må gerne se sådan lidt pæn ud, når borgmesteren kommer på besøg. Jo. Ja, altså borgmesteren kommer så ikke på besøg her hos os. Nej, det er fordi, at i morgen, når vi har det der indvielse der i vores lejeplads, så kommer borgmesteren og laver sådan en officiel indvielse og holder tale og alt muligt andet. Og så tænkte jeg nu, hvis det er sådan, det er så heldig, han ser min film her på YouTube, og så han kommer kørende igennem byen her, så tænker jeg, ah, hvor er nu lige det her, ham der fjoller inden for YouTube, han bor han. Så må du gerne se bare sådan lidt pænt ud. Ja. Det som jeg lige vil gemme mig med herinde i værkstedet, sådan lige lidt nu her, det er jo, at jeg skal dem se via med det her skram, som ligger på bordet her. Ja, yeah. Den der fine ammen af, ja, og nu har jeg så lige spændt den fast her på bordet, fordi at nu vil jeg lige puste den lidt. Nå, da så lige bruge den der, ja, fordi nu har jeg fået den til via igen, så kan man lige så godt bruge den til noget fornuftigt. Og nu har jeg så lige gang i vinkelsliberen lige før, fordi at de der skruer der, som jeg skruer det her skrammel der sammen med der, var sådan lige lidt lange i det. Så derfor så slipper jeg lige de der spidser af, som ikke har dem at gå og stikke sig på. Beslag her, ja, og lige de her beslag, der kommer, så kommer til at sidde i toppen og sådan set rimelig nemmere at lave, fordi jeg fandt lige nogen, som jeg havde vist nok startet på at lave på et eller andet tidspunkt til at hænge redekasser op med, og de kunne så ikke komme videre. Nu er jeg så benemt, selvom nu prøver jeg lige at tage to af dem her og så bruge op i toppen. Og så skal jeg så lige se, når jeg får den op at hænge sådan lige løsligt ned i drivhuset, hvordan det så passer. Men jeg kan også bruge dem ned i bunden, eller jeg bliver nødt til at lave nogle andre, ja. Og alt der er harpiks her på, det er klamt, ja. Og nu skal jeg så lige se, om jeg har mit mål her bare sådan nogenlunde til at passe. Det er nok nemmere, hvis vi gør det her. 59 cm, ja, 59 cm. Det burde så passe på de der bolde, som sidder nede i brygehuset. Og nu skal jeg så lige prøve ned, at den er sådan løsligt hængt op. Og så se, om det ser helt åndssvagt møgskæv ud. Og jeg skal til at justere på noget af det her, eller hvordan det går. Det håber jeg så ikke helt, at skal, fordi at, der var lige noget her, som begyndte at komme sådan meget tæt på.
at være træls. Nu kunne jeg selvfølgelig bare have vendt rammen om, fordi at nu har jeg nogle skruer til gennemsiden bag ved det beslag her. Det var ikke sådan mere end lige at kunne have de her skruer her for hovedet på de her andre skruer, som sidder hernede i. Nu så jeg vendt om, så har jeg lidt mere plads, men det går også. Nu behøver det ikke at sådan helt vildt mega kraftigt noget det her beslag her, fordi at det skal sådan set bare hænge der. Ja. Okay, det var så ikke helt lige. Nu skal jeg så lige beende mig selv, om jeg skal prøve ret lidt på det på en eller anden måde. Og det kan jeg så lige beende mig selv, mens jeg nu lige laver de sidste to beslag. Og nu har jeg lige fundet nu en rigtig fed ting. Ja, nemlig, fordi at det passer med, at jeg lige kan bruge to mere af dem her hengemte nogle, som jeg har her. Så nu skal der bare lige bruges nogle huller i dem. Så er vi dem, og snart vi er klar. Okay, så fik jeg min beslag sat på. Jeg fik både et ekstra hul i rammen på drivhuset, så nu skal jeg så lige beende med, selvom hvad jeg nu gør. Fordi nu er det sådan set meningen, at det skulle males det her fis her, ja. Med spraydåse igen, ja. Og nu håber jeg så på, at jeg har nok i de her to spraydåse, der det burde der være. Nu skal jeg så lige beende med, selvom hvordan jeg lige griber det her, når jeg skal male det. Og man, jeg skal rydde hele bordet her, og lægge noget pap ud, og så male den på kanterne og den ene side, og så vende til det tørre, og så vende den om, og så male den på kanterne på den anden side. Eller om jeg skal lave et eller andet fis, så jeg måske kan få den hængt op på et eller andet sted herovre bagved her, så jeg kan male det hele på en gang. Det ville måske være smart. Så, nu blev den i hvert fald grøn, den her. Om det er godt eller skidt, det finder jeg altså ud af, når den bliver tør. Ja, og nu får den lov til at hænge der til i morgen. Og så må jeg så lige se, hvornår jeg får tid til at lave det færdigt i morgen. Ja. Nu tror jeg måske lige, at jeg vil gå ned i drivhuset og kigge lidt på, hvordan det går med mine planter dernede i. Ja. Og det har jeg jo vist sådan en del gange før, så det hopper jeg lige over i dag. Men der er i hvert fald skub i nogle ting dernede. Jeg tror, der er nogle planter, der skal bindes op og nogle andre ting. Så det var det for i dag. Ja, bonusklip. Bonusklip, ja. Nu sagde jeg lige sådan før her på filmen, at jeg kalder min trailer for grisetransporten nu, når jeg får de der sider, der er sat på. Og det er så fordi, at når den har præsendingen på, så ser den sådan her ud. Og grunden til, at jeg så kalder den for grisetransporten, det er sådan et, det er fordi, det er sådan et minde fra min barndom af, ja, fordi at i mange år, så er jeg jo på sommerferie hos min mor og morfar. Og når grisehandleren han kom, så kom han i sådan en lille pick-up. Og nu kan jeg ikke huske, om det var en Toyota eller en Datsun. Og bagenden på den der pick-up var lavet sådan, den sådan nogenlunde ligner den måde, som min trailer ser ud på. Nu har jeg de der sider på der, så præsenter jeg ovenpå. Så det er derfor, den hedder grisetransporten her. Ja. Og nu er filmen slut.